Jeg hedder Niels Skovmand, er 41 år og arbejder med mit nystartede brugervenlighedsfirma User First. Vi flyttede til Færøerne i sommeren 2016. Min kone er fra Færøerne, og vi har længe snakket om, at vi gerne vil prøve at bo på Færøerne, og at vores 2 børn lærer at tale og forstå færøsk, og at de også får et tættere forhold til deres omma og abba. Det er utroligt spændende at være selvstændig og starte sit eget op, og man er ligesom hele tiden spændt på, hvad der sker, hvad næste skridt er, og det har også mange udfordringer, der er mange ting, man skal lære, og heldigvis så er det godt ligesom at have en masse kolleger her i Husgård og være en del af det her netværk. Man kan sige, at komme til Færøerne og ikke have det netværk i forvejen, det er også en udfordring i forhold til at starte sit eget op. På den måde er det også en god del at have netværket her og bruge hinanden og få gode råd til at komme i gang med det hele. 3 gode ting ved Husgård, det er i hvert fald, at den gode rådgivning, man får, og vi får her, og den gode sparring, vi også har, og netværk med de andre nærmest kolleger, som vi sidder her. Det er alle mulige forskellige projekter, folk har, men det er også mange af de samme spørgsmål omkring at starte noget op selv.